I den her video er vi i februar måned. Mig og min kammerat Jan er taget på Stevns, og vandtemperaturen ligger på cirka 2 grader. Her i det tidlige morgenfiskeri lykkedes det mig i femte kast at få en pæn grønne. Efter den første fisk skulle det kæmpes hårdt for at finde fisken igen. Og der gik et par timer før det lykkedes. Det var egentlig først på tilbagevejen hen mod bilen, at vi ramte ind i en stime. Og prøv at lægge mærke til vores stinger. Den første kontakt missede jeg, men der kom hurtigt en ny fisk på igen, som lå på omkring målet. Bagefter blev det selvfølgelig også Jens tur til at mærke noget fliks på klingen, og det lykkedes ham at fange et par stykker. Da Jan ikke havde haft en havred med hjem til konen i lang tid, synes han, at det var velfortjent, at en fisk på 43 røg med hjem, og det vil jeg give ham ret i. Imens stimen er inde foran os, lykkedes det mig at få rimelig mange kontakter, dog når jeg ikke rigtig er proben. Her har vi så Jan igen med fliks på klikken, med en lille målsfisk, som selvfølgelig ryger retur. Stimen er cirka inden foran os en halv times tid, og det lykkedes os der at fange et par stykker. Igen en lille fisk, der ryger retur. Tak fordi I kiggede med, og hvis I kan lide mine videoer, så abonner på dem. Knæk og bræk derude i hvert fald herfra.